Jeg ved ikke lige, hvordan det egentlig foregår. Jamen, så får du her en kort forklaring om processen og hvad sælger og køber skal gøre. Du kan også lytte og læse mere på AB Søparken hjemmesiden. Andelsbolig, køb og salg. Overvejer du at købe eller sælge en andelsbolig, så er du nok klar over, at det er en helt anden boldgade end et normalt huskøb. Reglerne er anderledes, og det kan godt virke lidt kringlet. Men bare rolig. I den her gennemgang, der tager vi dig i hånden og bryder hele processen ned, trin for trin. Så hvad skal vi igennem? Først og fremmest det allervigtigste, prisen. For den er speciel. Så ser vi på det hele fra sælgers synspunkt og bagefter fra købers. Vi slutter af med selve overdragelsesdagen og en sidste tjekliste, så du er helt skarp. Godt, lad os hoppe direkte ud i det. Første punkt. Prissætningen. Og her er den helt store forskel i forhold til en ejerbolig. Du kan nemlig ikke bare sætte den pris, du har lyst til. Normalt er det jo markedet, der bestemmer, ikke? Udbud og efterspørgsel. Lidt ligesom en auktion. Men med andelsboliger, der er der et helt andet regelsæt. Det er super reguleret. Så hvordan i alverden finder man så frem til prisen? Jamen, det er faktisk ret simpelt i princippet. Der er simpelthen et lovbestemt loft for, hvad en andelsbolig må koste. Det her loft, det kalder man maksimalprisen, og den pris, den hænger uløseligt sammen med noget, der hedder andelsværdien, som i bund og grund er værdien af hele foreningen. Okay, så maksimalpris, det lyder jo vigtigt. Men hvordan regner man den så ud? Jamen, for at forstå det, skal vi lige dykke lidt ned i, hvad den her andelsværdi egentlig er for en størrelse. Andelsværdien er groft sagt værdien af dit lille stykke af kagen, altså din andel af hele foreningens formue. Og det, der er ret fedt, er, at den bliver fastsat én gang om året på generalforsamlingen. Så det er faktisk beboerne selv i fællesskab, der bliver enige om det grundlag, boligerne må sælges ud fra. Det er ret demokratisk, når man tænker over det. Og den her værdi, den bliver altså ikke bare trukket op af en hat. Foreningen kan vælge mellem 4 helt officielle metoder. Det kan være den pris, de oprindeligt købte ejendommen for, eller det kan være en helt ny vurdering fra en professionel valuar. Det giver jo foreningerne noget at vælge imellem, men for dig som køber betyder det også, at du skal være vågen. Du skal lige tjekke, hvilken metode din potentielle forening bruger. Lad os lige gøre det helt konkret. Forestil dig en forening, AB Søparken. De bruger den gamle offentlige vurdering fra 2012, men justeret for inflation. Det lander dem på en kvadratmeterspris på ca. 9.000 kroner. Men en anden forening nede ad vejen, de har måske lige fået en spritny valuærvurdering, og deres pris kan være markant anderledes, så det svinger altså meget. Og nu til den allervigtigste regel. Den gyldne regel, om man vil. Du må altid sælge din andel for mindre end maksimalprisen. Det er helt op til dig. Men, og det her er et stort men, det er strengt forbudt at sælge for bare 1 krone mere. Det, man kalder penge under bordet, er fuldstændig ulovligt og kan have alvorlige konsekvenser, så lad være. Okay, nok om prisberegninger for nu. Lad os blive praktiske. Forestil dig, at du står og skal sælge din andelsbolig. Hvad gør du så? Her er din køreplan. Som sælger er processen egentlig ret overskuelig. Først og fremmest kommer bestyrelsen ud og syner din lejlighed. De tjekker for slid, men også for de forbedringer, du har lavet. Det er med til at beregne den endelige maksimalpris. Så skal du sikre dig, at der er et gyldigt energimærke. Og så skal du jo finde en køber. Det kan være via en mægler, eller måske har foreningen en intern venteliste. Til sidst er det bare at tømme det hele, lejlighed, kælderrum, det hele, så den er klar til overdragelse. Og her kommer endnu en super vigtig pointe. Husk den gyldne regel om penge. Den gælder også her. Køberen må aldrig, og jeg mener aldrig, overføre penge direkte til dig som sælger. Hele beløbet skal ind på andelsforeningens konto. Det er dem, der er banken, så at sige. De sørger for at indfri eventuel gæld og betaler så resten til dig. Det er en kæmpe sikkerhed for begge parter. Perfekt. Så lad os lige vende kasketten. Nu er det dig, der er på jagt efter en andelsbolig. Du er køberen. Hvad skal du så have styr på? Inden du overhovedet tænker på at skrive under, så er der altså lidt hjemmearbejde. Først dobbelttjek, at pris- og overtagelsesdato er, som I har aftalt. Så skal du have fat i alle foreningens nøgledokumenter, vedtægter, husorden og især det seneste regnskab og budget. Det er her, du kan se, om økonomien er sund. Bed os om at se den præcise udregning af prisen. Og allervigtigst, du skal godkendes af bestyrelsen. Uden deres ja, ingen handel. Så snart blikket er tørt på aftalen, så starter stopuret. Så har du typisk 5 dage til at overføre hele beløbet,
Og nu siger jeg det lige igen, for det er så vigtigt. Pengene skal ind på foreningens konto, ikke sælgers. Og så kommer endelig dagen, du har ventet på. Overdragelsesdagen. Dagen, hvor du får nøglerne til dit nye hjem. På selve dagen er der lige et par praktiske ting, du skal huske for at komme godt fra start. Tjek, at du får udleveret alle nøglerne, også til postkassen og kælderrummet. Find målerne til el, vand og varme og aflæs dem med det samme. Så skal du selvfølgelig melde flytning hos Borgerservice, og husk nu at ringe til dit forsikringsselskab og få en indboforsikring. Det er vigtigt, at den gælder fra dag 1. Okay, puha, det var en del information. Nu er vi næsten igennem. Lad os lige runde af med at koge det hele ned til de absolut vigtigste takeaways for både dig, der sælger, og dig, der køber. Den her oversigt fanger essensen rigtig godt. Se lige her. Både for sælger og køber er der en alt overskyggende regel. Ingen penge direkte mellem jer. Alt skal gå igennem foreningen. Det er ikke bare en god idé, det er et lovkrav, der beskytter jer begge. Og så en vigtig ting til dig som køber. Fra du får nøglerne, har du 14 dage til at gå boligen igennem for fejl og mangler og melde dem til bestyrelsen. Den frist er vigtig. Så for at samle op, en andelsbolighandel er en meget, meget struktureret proces. Den er fuld af regler, der er designet til at skabe tryghed og forhindre, at priserne går amok. Men den medalje har jo en bagside. Du har ikke den samme frihed som på det åbne marked. Så det sidste spørgsmål, jeg vil have hænge i luften er, nu hvor du kender reglerne, er den her model så det rigtige for dig?